materiale inde på YouTube. Du kan finde simpelthen alt. Lige meget hvad du skriver og søger over, så skal YouTube nok finde et eller andet videoklip derfra. Og så er det meget nemt at bruge. Som sagt, du kan finde alt, og du har let ved at overføre det ind til din blog. Hvad er så ulemperne? Det er nemlig det der med, at der er for meget. Der kommer for mange useriøse videoklip op, hvis der man prøver på at finde noget helt specifikt. Så kommer der måske 20, 30, 50 forskellige slags klip af useriøse eller seriøse art. Og der er simpelthen for mange brugere, fordi det er simpelthen for kendt. Så det gør det meget langsommere at finde ting og til at uploade ting. Hvad er så det med fordelene ved TeachersTube? Det er, at man kan lægge opgaver ind til de forskellige videoklip, du nu har, eller det er en opgave, som eleverne har lavet, eller som du selv har lavet. Og det er jo hurtigere at bruge en YouTube, fordi netop, at det ikke er så kendt nu. Hvad er ulemperne så? Det er, at det ikke kan uploade til en blog. Det er bare meget mere besværligt, så det er jo nemlig ikke så kendt som YouTube, så vi ved ikke helt rigtig så meget om det endnu. Det er det.